Jeg har købt min A-Wave bluse for ikke så lang tid siden, og har næsten haft den på lige siden. Den er super dejlig at have på, og jeg føler, at jeg gør noget godt for miljøet, hver gang jeg har den på. Jeg har købt en A-Wave bluse til mig selv, og den er jeg utrolig glad for. Jeg synes, det var en god pris, og samtidig støtter man jo et godt formål. Jeg har også købt en A-Wave bluse til min datter, selvom hun i starten var lidt skeptisk over for en bluse af tang. Men jeg fortalte hende, at den var vandresistent, så man ikke kunne se svedpletterne under armene, så var det lige pludselig noget for hende. Hun blev også glad, da hun så, at den lignede en helt normal bluse. A-Wave er det helt nye alternativ til basistøj. Kvaliteten er høj, og som bonus oveni er A-Wave-tøjet vandresistent på grund af tangens egenskaber og den måde det er produceret på. Da A-Waves basiskollektion er produceret af tang, er det utrolig miljøvenligt. Når du køber et A-Wave-produkt, støtter du kaskelothvaler i Vesterhavet. I kan læse mere på vores hjemmeside awaveclothing.com. Her kan I også se vores online webshop. A-Wave, living the new way.